Jani, det er første gang, som sagt, du er her, men det er heller ikke første gang, at du er medvært, vel? Fordi når man så har en person inden, som vi har vist mange klip med, så kan vi måske ligesom få en forklaring på, hvad det egentlig er, der foregår her. Lad os lige få lidt fakta om den nu overståede lockout. 5.606, ja, knap 7.000 folkeskoleelever har ifølge. 566.660 folkeskoleelever. Ifølge Danmarks Lærerforening, så er der tabt over 200 millioner lektioners undervisning ved lockouten. Jani, der er du simpelthen uenig med grafikken, kan man sige. Spørgsmålet er, hvad fanden foregår der? Det ved jeg ikke. Du er helt væk. Og lad os lige spole tilbage til april måned. Selvom det er noget mere blæsende end i går. Og så tror jeg, at vi skal vende os mod en historie, der handler om Iran. Hvad foregår der? Prøv at se dig selv. Vi kan lige tage en lidt slow, så prøv at se her. Altså, hvad sker der? Man tænker, wow! Jeg ved ikke, hvad det hedder, sådan noget søvnopnø. Hvad hedder de der, når man har de der absence? Wow! Jeg sidder og tænker, hvor jeg kigger hen. Det er sådan lidt afslørende. Jamen også præcis, ja. Jeg ved ikke, om jeg har fundet. Måske sådan en uku. Et ukendt objekt. Det er et ukendt objekt, der sidder hernede. Så er der jo et klip, som vi bliver nødt til at høre. Det er vel det, man kalder, jeg ved ikke, om man kalder det en fortalelse, hvad der er, man kalder det. Det er vel det, man kalder en af Jani P's største øjeblik. Ja, det er altså. Vi har et tilbud til forældre, ikke mindst elever, som sidder derhjemme og måske ikke kan finde ud af, hvad de skal gøre for at blive ved med at holde de små hvide sæds. Nej, undskyld. Altså, så vender han sig mod mig, og han går væk. Ja, præcis. Og ved I hvad, redaktøren hun sidder derude bagved, og hun griner så højt, så man kan høre det inde i studiet. Ja, det er vel bare en, altså, hvad hjernen er, eller hjertet, eller hvad man siger, fuld af. Nej, jeg ved ikke, det er vel det er en fortalelse, ikke? Det var ligesom i dag, jeg ikke kunne sige fløjspiller, og så kom jeg til at sige hjørnespiller. Ja. Men nogle gange tænker jeg, at hvis min chef han vidste, hvor meget der kører igennem mit hoved, så ville han være angst over, at jeg sad der lige præcis den dag. Så ville du nok stadig ikke blive sat i fjernsynet. Men altså, men ved du hvad, det har været nogle voldsomme dage som optakt til. Og så tror jeg, jeg sad og tænkte det der med, jeg skal finde ordet, fordi det der sker, det er, at det står ikke teleprompter, når man skal jo finde på at se, nu løber det. Er du okay? Jamen, kan vi få noget papir til den kære Jani? Hun skal da have en serviet. Og så sker der jo det, at så sidder man jo og tænker ind i hovedet, nej, jeg må ikke sige sædceller. Det tror jeg, det er inde i hovedet, og så kommer det frem alligevel. Og der var ingen, der har snakket om sæd på det her tidspunkt overhovedet? Jamen, der var ikke noget, der indikerede, at hverken hjerneceller eller sædceller skulle med. Jeg ved ikke. På en eller anden måde kombineres. Nej. Ja. Jamen, det var godt lige at få et par svar. Tak skal du have. Det er blevet tid til Sig det med Jani P. Det er bare en jingle. Hvor kom det der whip, whip, whip? Jamen, det er også noget, du har sagt. Jeg har da ikke sagt whip, whip, whip. Nu er vi i presselåsen igen. Men jeg vil sige, det er fra... Det har du sagt. Det er fra et indslag om curling. Er det rigtigt? Ja. Det er en del, Lene. Vi har... Sagde jeg whip, whip, whip? Ja, det siger du. Nej, hvorfor gør du det? Vi kan da få en jingle igen. Fredagens Superliga-premiere blev en trist affære. Først så det således ud. Et selvmord af Mikkel Kirkeskov. Jani, jeg elsker dig. Det kan jeg lige så godt sige.